tak fordi du kom. Du var vældig pæn, Anna. Du må jo sige, at jeg skal nemlig fortælle dig. Jeg er så forelsket. Og så er jeg så rasende. Så får du lade dig. Lille ven, hjælp mig nu. Jeg er selvfølgelig til tjeneste, du. Har du en idé? Ja, for jeg kan se, vi må gøre ham sjalu. Ham? Godt. Høj. Flot. Vi må slå os sammen til et lille komplot. Nu vel der gå, sig mig så hvordan. Vi skal blot gøre sådan. Titte til hinanden, titte til hinanden. Vifte med det ene bryn. Skyde et par små beskedne lyn. Blinke til hinanden, blinke til hinanden. Møde sit kælen blink. Så det lille hjerte siger dig, dig. Og så en, to, tre små smil, og så ud og kigge stjerner. Ud og gå under himlens små lanterner. Titte til hinanden, titte til hinanden, og et lille kys måske. Det er alle hjerters ABC. Er du med? Ja, bestemt, men der er noget, du ganske har glemt. Når vi nu tager fat. Ja, hvor så, min skat? For den som er kys. Tis, tis. Et. Ak, nej. Tak, så han interesserer mig så ikke et hak. Så kom nu her, prøve igen. Ikke for kysse, men. Titte til hinanden. Titte til hinanden. Vifte med det ene fryn. Skyde et par små beskedne lyn. Vinke til hinanden. Vinke til hinanden. Møde sit kælens blik. Så det lille hjerte siger dig, dig. Og så en, to, tre små smil. Og så ud og kigge stjerner. Ud og gå under himlens små lanterner. Titte til hinanden. Titte til hinanden. Og et lille kys måske. Det er alle hjertes ABC.